Skeletor Team and Aqua Pack. Yeah. Yes, så er vi ankommet. Og jeg tager nogle clips og sådan noget lidt her omkring, så yes. Jeg har lige fået noget at spise, og nu er jeg i røgeområdet. Fordi der er meget god sol her. Jeg har lige spist, og jeg havde bestilt en eller anden pad thai eller hvad det her. Smagte ordentligt godt. Og nu ligger jeg egentlig bare og soler mig. Eller i hvert fald nu er varmen. Jeg har lige prøvet alle mulige rushebaner, den kan jeg også lige få lov at se nu. Ikke så meget. Vil du med op og prøve en dreng? Eller den store, jeg er ligeglad. Vil du med op og prøve den nu? Så planen er lige nu, at vi lige prøver tingene, og så ved jeg ikke, hvad vi skal efter. Yes, så er jeg tilbage. Vi tog til en abepark, men problemet var bare, at jeg kunne ikke optage så meget, fordi aberne de sådan der stjal ting og bare tog dem ud af hånden på en. Men jeg fik nogle små clips inden for bilen, og beklager jeg ikke fik filmet så meget i den der park, den der svømmepark, fordi der var nogle steder, man ikke måtte optage sådan noget, så det er virkelig besværligt. Men der skal nok komme flere vlogs, og jeg skal nok prøve at forbedre mig til sådan der, du ved. Tak fordi I så med.